Var det ikke bare sjovt? Jo. Hallo, hvad er det? Hvorfor griner I? Vi har været til MGP. Sammen med børnekultur. Hvad er det, der tanker mig? Det er for mange arrangementer, du har været til, så får du et klip på hver arrangement. Og så får man en klistermærke. Og så når du har brugt alle sammen, så holder de et eller andet. Solvejn Bibliotek. Lige herhenne. Hvad er klokken? Det er nogle af børnene, der er med til at lave klippekort-arrangementer. Med den stil er det klart, du bliver efterlignet. Jeg har set mange piger, men aldrig som mine. Hvorfor